Når et smykkes værdi skal vurderes, kigger man som det første efter et karatstempel. 333 svarer til 8 karat, 585 svarer til 14 karat og 750 svarer til 18 karat. Derefter bliver guldet testet med såkaldt kongevand, en blanding af salpeter og saltsyre, der bekræfter smykkets lødighed. Forbliver væsken klar, er smykket ægte. Bliver væsken derimod grøn, er smykket forgyldt og kan desværre ikke genbruges.